og velkommen her på Wicked Mantis. Og som I kan se, så er der sket noget anderledes. Ja, jeg har oprettet mig inde på spreadshirt.dk. Og der har jeg lavet nogle fede t-shirts, fede krogs, fede klistermærker, fede tasker, fede alt muligt. Altså, I kan købe alt, og der er 15% rabat, i hvert fald lige dagens dato lige nu. Glæder jer, fordi jeg har designet t-shirternes logo bagpå og fronten og YouTube her. Og jeg kunne desværre ikke lave en, hvor står Wicked Mantis lige foran, fordi det kræver lidt for meget. Men jeg glæder mig sindssygt at se, at I køber inden for mig af. Og jeg stille og roligt kan sige, at I er Wicked Mantis Crew. Og det bliver fedt, og jeg ser rigtig frem til det. Og der kommer måske nogle flere design, hvad jeg har lavet på YouTube. Det kan være, at der kommer en t-shirt, hvor jeg står med morfinger, eller et eller andet t-shirt, hvor jeg har været Power Rangers, og det var jeres favorit, og den skal jeg have på, eller et eller andet. Og der kommer måske også til at lave en design med Facebook Live, hvor jeg laver også inde på YouTube, Martin og Bamse Show. Jeg ser rigtig frem til, at I handler inde med mig. Og husk, der er 10 gratis t-shirt. Og der mangler faktisk kun en tilbage i dagens videos dato. Det vil sige, at hvis det går for længe, så er de udgivet. Og det er allerede på vej til at bestille nogle fede t-shirt til jer, og det ser jeg rigtig frem til. Så I må have det godt, og tak fordi I så min shop, og ser frem til en lys fremtid, både for filmmaterialer, og jeg som direktør, som laver film, og skriver film, og prøver at komme med nye idéer. Så I må have det godt. Med venlig hilsen, Martin, The Wicked Mantis! Hej hej!